En linse koncentrerer lys, som var det sygeste gys. Lydbølgerne går op og ned, lige så hurtigt som en ged. Med 340 meter i sekundet. Dog er lysets fart 300.000 km i sekundet, som er meget hurtigere. Gennem en prisme farver brydes, så de bedre kan nydes. Farverne ser lækre ud, ligesom den store Gud. Amen. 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 Hvis du spiller en grim tone, føles det lige så dårligt som acetone, som bliver brugt i rengøringsmiddel alone, som dufter af en anemone. Hvis du spejler dig i et spejl, kan du se din egen fingernegl, og måske en snegl, hvis du er til sjov og gejl. Kajs hånd havde en høj frekvens, imens hans søster havde mens. Hvad er blod? Det lugter! Lillebror råbte og skreg om søster og om Kaj.